Så er det andet afsnit. Det holdt op. Jeg aner ikke, hvor lang tid de afsnit var. Cirka 14 til 30 minutter. Det er forskelligt. Men vil I høre lidt random bonusinfo? Jeg har faktisk et handicap. Ja, folkens, det hedder autisme. Det er et psykisk handicap, som kan ændre en. Nogle gange ændrer det en meget, andre gange ændrer en lidt. For eksempel, en af grundene til Einstein var så klog, var faktisk på grund af hans autisme. Det vidste de så ikke, var? Eller, det vidste nogen af jer ikke. Så der er faktisk ret mange talenter, der har med autisme at gøre. Men nu skal I ikke tro bare alle sådan supermennesker. Fordi der findes jo også folk som mig, som næsten ikke har nogen forskel. Men alle folk med autisme har en ulempe og en fordel ved deres handicap. Jeg har bare ikke fundet mine endnu. Kom så, lille Milord. Vil du have kærlighed? Se, allerede nu er den nået en tredjedel. Så når den er nået helt færdig. Jeg har noget junglewood. Ja, der. Så kan jeg lige lægge 1, 2. Ej, hvor lol, så fik jeg lige 4. Nå, det var derfra. What? Men nu skal jeg lige se til min høne. Hvis den er død, så begynder jeg at græde. Og jeg har ikke lyst til at se en dreng græde. Ved mindre... Så kommer æg lige når jeg kommer sådan. Nej, nu er det æg. Hvis jeg giver et æg, så dør jeg jo. Så ja, her er æg. Bare roligt. Nå. Kom så. Fusvutter. Nå. Der. Jeg skal faktisk bruge noget uld til noget. Jeg skal bruge til at scoop, så jeg kan lave bifarm. Problemet er ikke, hvad jeg skal bruge bifarm til. De kan give sådan noget honningstov. En slags. Hold da op, jeg har aldrig set så mange får på et sted. Er det ikke smukt? Ej. Jesus. Når jeg kommer i højlevel, skal jeg lave en quarry her. På grund af det her. Det er vulkan. Vulkaner, de er så fede. På grund af, at i virkeligheden så kommer diamanter og sådan noget fra vulkaner. Så derfor er det rigtig godt mine her. Og det bedste er, ud af det her killer obsidian, så kan komme til Nether. Fordi Nether er nogle Nether-ores. Og hvis man har en polarizer, hold det op, så er det noget af det mest effektive. En Nether-ore giver nok 3 irons. Og der findes også diamonds over dem. Nå, men jeg tror nok, dagens spørgsmål er, hvad er det vildeste, der nogensinde er sket for mig og jer? Jeg tror, mit vildeste var... Jeg tror, det var først... dengang jeg var tæt på at dø. Eller, nej. Det vildeste omkring mig, det er en historie, da jeg var lille. Det startede med, at mine forældre havde lige fået mig, ikke også? Det var rigtig glad om. Men jeg stod sådan og spassede der og sov. Og de anede ikke, hvad det var, så de var bange for, at det var noget, jeg kunne dø af. Så skulle I skynde sig at finde på et navn, fordi hvis jeg skulle dø, så skulle jeg da hæve noget. Så fandt de kunne simpelthen ikke finde på noget. Det tog flere timer for dem. Så fandt de på Nikolaj. Det var ikke så tilfredsstillende med bedre end ingenting. Så da jeg opdagede, at det bare var noget børnekrampe, så begyndte de at tænke. Men så tænkte de, at jeg var helt frisk. Og af en anden grund, så fik de lyst til at give mig det norske navn Eik. Jeg er jo selvfølgelig dansker.
Men de savner lidt Nikolaj, så de har uofficielt brugt Nikolaj som mellemnavn. Så jeg hedder ikke officielt Nikolaj, men jeg bliver kaldt Nikolaj Toft Rasmussen. Der er jo mindre, så bliver jeg kaldt Nikolaj Toft Rasmussen. Det lyder meget kedeligt. Nikolaj. Det lyder i hvert fald kedeligt til mig. Nu kan I jo selvfølgelig ikke se mig på grund af at... Nå. Men jeg tror, når det bliver nat, så... slutter det her andet afsnit. Eller vent. Nu ved jeg, hvad vi skal lave. Jeg har endelig fået på noget, vi kan lave. Ja. Mirakel! Hey, du der zombie. Giv lige være stille. Hvem mindre du vil give en stone of minium. Det der, man kan lave om til bly og guld og alt muligt. Hvem mindre du vil give det, så må du godt til at være helt stille. Stille. Bare så ved det, jeg er på let, okay? Så det må I leve med. Fordi jeg er ikke den bedste spiller. Jeg er ikke sådan en IFO-nørdetype. Jeg er sådan en Ike, der laver, hvad jeg har lyst til type. Hvis jeg har lyst til at gå på toilettet, så gør jeg det. Hvis jeg har lyst til at hoppe i den her sø, mens jeg siger Cowabunga, og så dør, så gør jeg det. Cowabunga! Nå, der døde jeg trods alt ikke. Men jeg slog min tå. Nå, den Neverquart kan jeg ikke finde. Goddamn, der er noget her. Okay. Der er ikke så mange grise tilbage. Så her, kom så grise, I skal bruge jer. Kom med dig. Ja, så. Men jeg tror, der er en farm, så lige her. Så tror jeg, det slutter. Men jeg kommer nok til at lave sådan 3 på en gang, fordi jeg går noget tid, før jeg kan lave den her YouTube-kanal. På grund af, at jeg allerede har en i forvejen, og det bliver sådan lidt svært. Det bliver svært. Og jeg tror, jeg skal også lave en dagens tip. Jeg tror, mit dagens tip er... Lav en farm først. Altid lav en farm først. Farm er vigtigt. Nok grise. Nu skal naturen til at gøre det, de plejer at gøre. Det var bare mig, der lægger den gris lige det ikke. Men når jeg bliver 11, så skal jeg sgu til med Army of 20. Det bliver fedt. Mig, der plukker andre, og de så ser mig, og så plukker de mig, på grund af, at de ikke kan lide mig. Det bliver fedt at se. Jeg har bare et problem. Min fætter, han bor lidt langt væk fra mig. Han bor ved København, eller det er faktisk ikke så langt væk. Men det gør meget sværere at spille sammen, på grund af, så er det kun, når han besøger mig, at det er muligt. Så hver gang han kommer med mig, så skal vi bare lave afsnit, bare afsnit. Men nu høster jeg lige, laver lige farmen færdig, og så... nej, grisefarmen. Goddamn, jeg håber, jeg kan finde den. Nå, det er olie. Godt, tak for... Tak, vand. Nu er du min ven. Ups, undskyld, slå ihjel. Jeg slår min ven vand ihjel. Kan du ikke finde den grisefarm? Hvor er det tragisk. Det var en god grisefarm. Hey, er der noget her? Hvor er jeg heldig. Nå. Natur.
Godt dame. 5. Okay. Hjem. Kom så, jeg er så tæt på at kunne komme hjem nu. Så tæt. Hvis du lader mig overleve det her, så lover jeg at være lidt mere miljøvenlig i Minecraft. Minecraft Notch. Hvis du lader mig overleve det her, så lover jeg at være mere miljøvenlig i Feed the Beast. Ja, det er ikke en Notch, der laver. Så lover jeg at være mere miljøvenlig i Minecraft. Jeg sværger. Eller faktisk vil jeg hellere dø, end at være miljøvenlig. Når jeg er jo sleeper, så hvis jeg dør her, så kan jeg bare lige gå hen og hente mine ting. Men så mister jeg XP. 3 level går nok. Men godnat alle sammen. Ha' det godt. Godnat villagers. I får et godnatkram. Pas på jer selv. Pas på jer selv. Jeg gør det ikke for jer. I hvert fald ikke, når jeg sover.